Hej, vi er Mads, Karl og Louis, og vi vil nu præsentere Pantheon-templet i Rom. Og det vil vi gøre på følgende vis, som det ses i den her disposition. Så vil vi starte med at fortælle overordnet om templet. Derefter vil vi lave en sammenligning med græsk arkitektur og kommentere på Pantheons grundplan. Derefter vil vi analysere tempelfronten, derefter indersiden af kuplen, og til slut der vil vi lave en perspektivering til nutidige monumenter. Yep, vi har så lavet en overordnet præsentation af templet, og templet var faktisk allerførst opført i 27 år før Kristus fødsel af en mand kaldet Marcus Agrippa, og han opførte et tempel, der minder rigtig meget om det Pantheon, vi ser i dag, men det brændte sig ned i allerede år 80 efter Kristus fødsel, og så genopbyggede man det, og så brændte det ned i år 110 igen, så det var fuldkommen brændt ned, og der var ikke noget tilbage. Men så genopbyggede kejser Hadrian det her tempel i år 117, og det tog et stykke tid at bygge, så det var fra år 117 til 138. Og ham her kejser Hadrian, han byggede nu det Pantheon, vi ser i dag, og han krediterede noget af sit arbejde til Marcus Agrippa, hvilket ses på tempelfronten, men det vil vi komme nærmere ind på senere. Byggestilen, som præger Pantheon-templet, er den joniske byggestil, og på tempelfronten der ses korintiske søjler, som er monolitiske, det vil sige, at søjlerne er skåret ud af et stykke. Ja, overordnet set, så er grundplanen af templet, består af en tempelfront og med en kuppel, som er teglklædt betoncylinder, som nærmest er klistret på den her tempelfront. Og det er meget karakteristisk, og grundplanen vil vi som sagt også kommentere på senere. Det meget karakteristiske ved Pantheon er, at der er det her hul i toppen, hvilket kaldes et oculus. Og det har ydermere den funktion, at det er det eneste dagslys, som belyser kuplen. Inde i kuplen. Ja, og hvis man kigger på generelle fællestræk for den græske og den romerske arkitektur, kan man sige, at romerne er meget imponeret over den græske måde at fremstille deres hus på. Og derfor ønsker de også at tage nogle af de her kendetegn til sig. Blandt andet med en mere detaljeret udsmykning, som også kommer til udtryk ved Pantheons flotte frontside og kuplens inderside, som vi også kommer ind på senere. Ja, og nu til en kort gennemgang af templets grundplan. Markeret med nummeret 1, det er indgangen, porticus, og i nicherne, det vil sige ved tallene 1 og 2, står statuer henholdsvis Agrippa og Augustus. Igennem den massive bronzedør kommer man ind i selve templet, og over for indgangen står en kejserstatue, som er symboliseret ved tallet nummer 4, og henholdsvis 5 og 6 tallerne markerer nicherne med planetguderne, som også blev tilbedt i dette. Et af de klare forskelle imellem de græske templer og dette tempel er, at de græske templer skulle kunne opfattes symmetrisk fra alle sider og vinkler. Det er så ikke tilfældet med Pantheon-templet, eftersom at det har en rigtig markant frontside og med en indgang, og ikke det samme på bagsiden af templet. Ja, nu vil vi lave en analyse af templets front, og vi vil starte med at bestemme søjleorden. Vi kan se på de her søjler, at der faktisk ikke er nogen kandelurer, hvilket vil sige, at der er ikke nogen riller, som er meget atypiske for de fleste templer i denne tid. Derudover, så hvis vi går herop, så kan vi se på søjlens top, altså søjlens kapital, kan vi se vores volutter her. Men de her volutter, de er kun næsten overskygget af vores akanthusblade. Så vores akanthusblade er rigtig fremtrædende, og det betyder faktisk, at vi har med en korintisk kapital at gøre. Så vores søjleorden er altså korintisk. Nu kan vi så derudover se, at vi har med et jonisk tempel at gøre, og det kan vi se ud fra, at vores korintiske søjle står på en basis hernede. Og derudover har vi en sammenhængende billedfrise, hvilket også er karakteristisk for de joniske templer. Så har vi den her specielle udsmykning, som vi kan se her. Det her, det kaldes tandsnit. Det vil sige, at det er nogle specielle indhug heroppe, som danner et mønster, som ligner tænder. Og det er også karakteristisk for de joniske templer. Her på den sammenhængende billedfrise ser vi, hvad der står, og der står helt ordret: Marcus Agrippa, Lucius' søn, konsul for 3. gang, lod dette bygge. Dette refererer til den første opførsel af templet. Indersiden af Pantheons kuppel
repræsenterer rigtig fint datidens opfattelse af universet. Med andre ord, deres kosmos-opfattelse. Ja, hvis man lige skal komme med en lille sidebemærkning, så kan man jo undersøge over, hvor at romerne egentlig har fået ideen til at bygge en sådan kuppel fra. Den idé kommer fra Tolos i Delphi i det gamle Grækenland, som Tolos betyder en cirkulær bygning, og de her Tolos bygninger var placeret på plateauer i det gamle Grækenland, blandt andet i byen Delphi, hvor at man kom og tilbad blandt andet oraklet Delphi, altså som en slags, hvad kan man sige, tilbedelsesplads, og det var derfra, de fik ideen. Nå, men tilbage til templet. Som det ses på dette billede, så kan man se, at i den nedre cylinderplan, det vil altså sige det her plan, så har romerne, når de har stået inde i midten, blandt andet hvor de andre mennesker står, følt sig, eller været omgivet af de 7 planetguder, som så har været, som står inde i de her 7 dybe nicher, ligesom at de har fået deres eget minitempel. Og hvis man blandt andet ser på gavlen af disse templer, disse små minitempler, så kan man se, at det karakteristiske var blandt andet af den lille bue på gavlen, som er især romersk. Kigger man på den øvre del, eller den øvre plan af cylinderen, så vil man her kunne se et såkaldt zodiaknet, eller et såkaldt himmelsk koordinatsystem, symboliseret ved dyrebillederne, altså stjernetegn, såsom løven, tvillingerne, og disse elementer er med til at samle en kosmosfølelse, altså man nærmest står i universets centrum, i og med at man er omgivet af de her enheder, som gør universet op. Derudover markerer det mægtige øje, altså Oculus, som er fra 9 meter i diameter, det markerer solen, altså den rigtige sol, som nærmest sender sin lyskejle og tegner dagens gang på selve kuppelvælvingen, som vi også kan se på billedet her. Og udover de rent udsmykningsmæssige faktorer, så skal vi nok lade være med at komme ind på dem, men de matematiske produktioner af kuplen er også en væsentlig faktor i at få det til at fremstå som en himmelvælvning, og gør det derfor så til et rigtigt imponerende bygningsværk. Ydermere så adskiller der sig templet adskiller sig også ved, at det inde i selve Nares, altså selve i hovedtemplet, i hoveddelen af templet, har korintiske søjler, som vi ser her, med kandelurer, i modsætning til tempelfronten, som ikke havde nogen kandelurer. I stolperne, der er her i søjlerne altså ses kandelurer og det korintiske kapital. Og endnu et fællestræk med tempelfronten er, at tandsnittene også fremkommer på indersiden af af cylinderkanten her. Der kan man se tandsnittene, så det vil sige, at tempelfronten afspejler altså indersiden af templet. Yes. Og til en sammenligning med Pantheon har vi valgt at inddrage Rigsdagen i Berlin, som har nogle af de samme kendetegn. Byggeriet på Rigsdagen begyndte i 1884 og blev færdiggjort 10 år senere. Specielt ved bygningen her er, at vi har en kuppel af glas, som betegnes som et teknisk mesterværk for sin tid. Og på samme måde så minder Rigsdagen om Pantheon, da de begge har sat sit præg på europæisk arkitektur. Efter både en stor brand i 1933 og yderligere skader under 2. verdenskrig, ja, så var Rigsdagen mest af en ruin. Og en større restaurering var derfor nødvendig. Og den blev først færdiggjort i 1994, hvor Rigsdagen igen blev officielt taget i brug igen. Restaurering var en succes, og den mytiske kuppel blev opført som hyldest til den oprindelige fra 1894. Og nedbrænding kan man sige er et fællestræk med Pantheon, som også brændte ned over flere gange endda. Og blev bygget op igen. Jeps. På Rigsdagens front er der ligesom ved Pantheon opstillet søjler, som begge er korintiske. Rigsdagens søjler står på en basis, og dens kapital består af Kenus og Abacus, som er overskygget af volutter, og inden under volutterne kan man ikke rigtig se, men altså inden under de volutter er der akantusblade, som er meget fremtrædende og overskygger volutterne.
og det er altså derfor, at der er tale om en korintisk kapital. Derudover er der for både Pantheon og Rigsdagen sammenhængende billedfriser, som også er et meget karakteristisk fælles træk ved den joniske orden. Samtidig er der ved begge bygninger stor fokus på dets kupler. Og ja, på den måde er der så flere fællestræk ved Rigsdagen i Berlin og så Pantheon i Rom. Som en afsluttende bemærkning kan det siges, at romerne satte deres tydelige præg på arkitektonisk udvikling ved at bruge mørtel og mursten til blandt andet at bygge Pantheon-templet. Og denne anvendelse af disse materialer gør det muligt at bygge i en større skala og lave de her tekniske træk, altså blandt andet en hvælv, en himmelhvælv nærmest, som det er tilfældet i Pantheon, i modsætning til den græske arkitektur, hvor det udelukkende kun var muligt at bygge lige linjer. Og derved satte romerne også sit præg på den måde, bygningsværker bliver udført i dag.